Vordingborg Gymnasium og HF er en skole, hvor der er plads til mange forskellige typer. Det vi lægger vægt på her hos os, det er, at alle de skal blive så dygtige, som de overhovedet kan blive, uanset det udgangspunkt, de kommer med. Men det vigtigste, det er, at eleverne gerne vil være her, og de har lyst til at indgå i det fællesskab, som vi har på skolen. Fællesskabet er meget tæt, og det gør, at man ligesom har brug for at skabe forbindelser på tværs af klasser og på tværs af årgange, for at alle kan trives socialt. En ting, der er fedt ved Vordingborg Gymnasium og HF, er blandt andet morgenmaden, som der er hver dag, når man kommer tidligt på skolen, så man kommer aldrig sulten til timen. Vores lærere, de er motiverede og de er engagerede, og de går faktisk rigtig langt for at gøre eleverne glade og give dem faglige succesoplevelser, som er noget af det, der betyder allermest for at lære noget. Nu har jeg jo samfundsfag på A-niveau. Der oplever jeg meget, at vi både har teori inde i timerne, men også at vi går ud og snakker om forskellige cases. Især fordi, at det praktiske og teori ligesom er sammenkoblet, som giver en dybdegående forståelse af de emner, som vi finder med. VGHF, som vi kalder os, det står for viden, glæde, horisont og fællesskab. Og hvis man har lyst til at være med på det, så skal vi nok sørge for, at du lærer noget, at du har det sjovt og rart, mens du er her, og at du kan bruge det til noget bagefter.